kode selve det der komfort åbning af kalesjen, og det vil jeg så vise virker nu med nøglen. Det var op. Så når vi skal lukke det, det er samme princip, så er det bare at bruge låsknappen. Nu bliver du så bare ved med at holde inden, indtil det hele det ligger op, eller til vinduerne er rullet helt op, så er det færdigt. Så hvis der er noget, som du kunne tænke dig, at du skal have lavet til din Z4 eller en i46, Cabriolet kan også lade sig gøre faktisk, hvis den er med komfortåbning og lukning. Så ja, ikke tøv om, giv os lige en melding tilbage, og så finder vi ud af.